Så hvad er klokken blevet? Klokken den er 12.20, 12.21 måske. Og jeg har ikke røget i 10-20 minutter. Jeg har fået sådan en ny pakke prins. Der er reklame. Det er et skrabelod. Du kan vinde en karton, hvis du skraber det rigtige nummer. Men jeg havde ikke held med mig. Jeg skrabede ikke rigtigt. Men til gengæld så har jeg har taget en lighter fra nogen, som jeg kan bruge. Jamen det. Du er ikke fuldt op at fisse. Det skal holde nogen. Jeg sidder her ude i... Den 15 timer stream Minecraft starter snart. Men jeg skal lige... vi sidder lige og nyder aftenen. Vi har lige grillet skumfiduser, og nu får vi lige... Det er okay. Ellers så shout out til Kaspers channel. Han drak en hel flaske grøn gajol i går aftes. Shout out! Kasper, du... Vi har københavner på besøg. Kasper, vi er virkelig... De forstår det ikke. Nej, du skal blive ved med at drikke. Men det er den 15. juli. Det er nu er det den 15. juli. Og vi er i... jeg er rimelig fuld. Der er en halv time til bakken lukker, så jeg kan nok ikke nå på bakken, men jeg har ringet efter en taxa, og det passer med, min der er 500 kroner tilbage på min kassekredit, så jeg ved ikke, hvordan jeg kommer hjem, men jeg kan i hvert fald nå derind. Det er den 15. juli, klokken er 22 minutter over 12. Ellers så købte jeg en bil for 4 år siden, og jeg betaler jo faktisk 2.500 af hver måned. Den er færdig til november. Så har jeg lige 2.500 mere hver måned. Så tænker jeg, at jeg kan købe en computer på afdrag, og måske... jeg prøver ikke at planlægge for meget, fordi jeg er ret flad lige nu. Jeg har kun 335 kroner tilbage på min kassekredit. Jeg blev spærret. Mit hævekort, det blev... jeg tabte mit hævekort, da jeg var ude og gå i skoven sidste weekend. Så det blev, jeg ringede og spærrede, det var et Visa Elektron. Så jeg kan faktisk ikke få fat på de penge lige nu, og det var faktisk 1.400 kroner mere, end jeg regnede med, der blev trukket fra min lønkonto. Så jeg er rimelig flad lige nu. Men vi ser, hvad der sker, og jeg vender tilbage. Kan I have en rigtig dejlig aften, og det her er VTV.